Hvis du kan lide at være passioneret omkring noget, hvis du kan lide at gøre det umage, så er det simpelthen her, du skal være. Fordi der er så meget seriøsitet, men kun på en fed måde. Så hvis du gerne vil tage seriøst, og hvis du gerne vil det, så skal du gøre det. Hej. Jeg hedder Freja, og jeg går på iværksætterakademiet i 18. år. Altså det særlige ved den her studieretning er, at vi har taget UX-uddannelsen, og så har vi plantet iværksætteri inde i alle fag. Dansk er det mit yndlingsfag på den her. Hvordan er det, vi kommunikerer? Hvordan er det, vi skriver? Hvordan lyder vi mest kompetente? Der er ikke nogen som fag, som er ligegyldige. De er alt sammen målrettet én ting, og det er iværksætteri. Altså det, der er også fedt ved den her uddannelse, det er, at de første 2 år, der går vi ligesom i skole, og vi lærer en masse om, hvordan er det, erhvervslivet fungerer. Og så efter de 2 år, så bliver vi simpelthen hjulpet ud i erhvervslivet. Vi søger en praktikplads, gerne en mindre virksomhed, så vi kan have virkelig sådan hands-on, og så skal vi bare suge alt den viden til os, vi kan. Den måde, som de også lærer på, det er, at der kommer nogen udefra, som har erfaring med at være iværksætter og har prøvet de opture og så sandelig også nedture. De får lov at adoptere noget erfaring, så de får et forholdsvis realistisk billede af, hvad det vil sige at være iværksætter. Realistisk, og samtidig med, at vi har mange forskellige, der med også et nuanceret billede. Men det gør, at vi ved, at nu er der nogen, der lykkes, og de laver en masse fejl. Og det gør også, at vi kan se, okay, vi kan sagtens lave en masse fejl, og så stadig få masser af succes. Det bliver vigtigt, at de forelsker sig i rejsen mere, end de kommer til at forelske sig i målet. Det handler ikke om at tjene penge, det handler om at skabe noget.